Hej alle sammen. Mit navn er Zoic, og velkommen til min kanal. Jeg har samarbejdet med RocketCool.com lavet en dansk video angående deleting af Intel CPU 7700K. Til dette projekt har vi brugt redskaber udleveret af RocketCool. Lad os tale om deleting. Hvad, hvordan og hvorfor gør man det? Når man taler om deleting af en CPU, taler man om at løfte eller separere hjernen og køleelementet fra hinanden. Køleelementet er det, som folk visuelt kender fra en CPU. Deleting er at dele CPU'en for at rengøre og påføre et nyt lag thermal paste imellem hjernen og køleelementet, for at forbedre kontakt og maksimere køling. Desværre ikke alle CPU'er påført lige meget thermal paste, og derfor ser man flere og flere benytte sig af deleting. Oftest når man støder på delete af CPU, er det på grund af hotspots, høje temperaturer og pletmålinger. Normalt burde deleting ikke være nødvendigt, men det har dog været brugbart før med f.eks. Intels 3770K. Da jeg for nogle uger tilbage købte mig selv en ny computer, valgte jeg 7700K. Flere eksperter mener, at det er den hurtigste single-core CPU på markedet PT. Dog meldte flere anmeldere omkring varmetemperaturer på Kaby Lake, hvortil der blev forsvaret med, at det var ganske normalt for Kaby Lake. Specielt ved høje overclock så man rigtig høje temperaturer på Kaby Lake. Til gengæld er overclock-mulighederne bedre med 7700K. Det er måske også rigtigt, og jeg stødte på nøjagtigt den samme konklusion på min vej igennem overclock af 7700K. Jeg gik i lidt flere detaljer, indtil det slog mig, at de måske havde lavet samme fejl, som de havde lavet med 3770K. Og ganske rigtigt, flere havde anmeldt, at deleting af 7700K var vejen frem. Jeg viser her til at starte med temperaturerne, når vi laver stress test med Prime 95. Det er et super godt program, hvis man gerne vil prøve sin CPU af og se, hvor varm den bliver, når det er, man kører den maxet ud. Også et rigtig godt program til at tjekke, om den er stabil, når man har overclocket. Som I kan se, så er temperaturen ikke blege for at komme op over de 80, når det er, vi laver en torture test igennem Prime 95. Jeg vil nu guide jer igennem operationen Delete 7700K og vise jer, hvordan jeg har fået en koldere og mere stabil CPU. God fornøjelse. Oh,
justify. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Hvad var så vores konklusion af deleting? Jeg vil sige, at resultaterne taler for sig selv. Jeg kan tydeligt se, at jeg får i stedet mellem 10-20 grader mindre på min CPU. Nogle gange helt op til 25 grader koldere CPU. Jeg synes, det er vildt at tænke på, at vi køber CPU'er fra en fabrikant, manufacturer som Intel, og så ser vi alligevel, at der er så store fejl på en CPU som denne. Jeg kan ikke se, hvordan det kan være, at det ikke kan være lavet ordentligt fra start, og det kan ikke være rigtigt, at folk derude de skal fjerne deres garanti på deres CPU'er, for at kunne få noget ordentlig køling og for at kunne overclock deres CPU'er op til det maksimale udbytte. Jeg synes, det er en stor fail, men jeg synes til gengæld, at det er rigtig fedt, at jeg kan vise og fremvise i dag, hvor stor en forskel det gør. Jeg siger tusind tak til Rocket Cool, fordi de har sponsoreret det her tool, så der jeg kan delete min CPU uden problemer, og jeg synes, at til dem af jer, som overvejer at få det maksimale udbytte ud af jeres CPU'er, skal helt klart overveje at gå ind og købe produkt hos Rocket Cool, for at gøre det meget nemmere for jer selv. Mangler I et delete tool, så gå ind på rocketcool.com, brug koden SOIC5 og få $5 i discount. Der er et link til rocketcool.com nede i description nede under videoen. Tusind tak Rocket Cool for det, og tusind tak fordi I så med. Hvis I kunne lide materialet, så synes jeg da, at I skal smide et follow, og så vil I se mange flere videoer af dem her i fremtiden. Jeg håber, vi ses næste gang. Pas på jer selv. SOIC is out.